Alle sammen. Det er jo skønt at kunne få lov til at tale her i sådan nogle flotte omgivelser. Det er jo et utroligt dejligt sted, som borgerne her i kommunen kan være rigtig glade for at have sammen. Og ikke langt herfra, så rendte jeg faktisk rundt, for jeg faktisk lige over på den anden side af gaden, for en del år siden og samlede autografer fra fodboldlandsholdets spillere. Og der var især en ung spiller, jeg gik ved siden af. Jeg kendte ham ikke, så jeg spurgte ham ikke, om jeg måtte få hans autograf. Men det viste sig, at det var Martin Jørgensen, og jeg har så ærget mig lige siden han scorede målet mod Brasilien ved det efterfølgende VM. Så Martin, hvis du er derude, så kunne jeg godt tænke mig den der autograf nu. Men jeg er også glad for at tale her, ikke mindst efter at Claus har varmet lidt op og fortalt en masse om vores politik. Jeg tror, jeg vil levere den i en lidt anden version, som jeg mener er lidt mere sandrolig, men ikke desto mindre, så synes jeg i hvert fald, at emnet er meget vigtigt. Og Claus, som jo talte her for lidt siden, han har en del mere erfaring end mig. Han er knap 2,5 gang ældre end mig. Han startede som partisekretær i Venstre, da jeg blev født. Og så kan man jo spørge sig selv, hvorfor stille op mod en mand med så massiv erfaring? Og der er et svar på det, og det er, at jeg mener, at vi kan gøre det bedre. Jeg mener, at jeg kan være med til at gøre det bedre. Jeg har allerede prøvet kræfter med arbejde som folketingsmedlem, og jeg ved, at jeg kan gøre en forskel og løfte opgaven. For der er brug for friske øjne på Danmark. Vi står midt i en krise, som Lars Løkke for 3 måneder siden erklærede, at Danmark havde lagt bag sig. Men det er svært at lægge noget bag sig, når man kører i bakgear. Og det gør Danmark. Samme dag, som Løkke frejdigt aflyste krisen, kom der økonomiske nøgletal, der viste, at Danmark var i recession. At Danmark i et halvt år var blevet fattigere. Derfor er det ekstra vigtigt, at vi gør op med os selv, hvem der skal stå med ansvaret for Danmark. Har vi tillid til en statsminister, der flere gange har afblæst krisen, mens den rasede videre? Tror vi på, at han forstår situationens alvor og kan handle rigtigt på den? Og valgets vigtighed, det skyldes jo de konsekvenser, det får. Ikke kun for os selv, der står her i dag, men især for dem, der kan komme til at tabe mest. De arbejdsløse, de socialt udsatte, folkeskoleeleverne, der har brug for ekstra hjælp. Og så må vi ikke glemme dem i asylcentrene, for ikke at tale om kommende generationer og deres klima. Det her valg handler om deres fremtid. Som enkeltpersoner, som familier, som fællesskaber og som vores fælles samfund. Derfor vil jeg fortælle jer om min familie, om min far, min mor og min søster. Og det vil jeg, fordi deres eksempler for mig viser, hvorfor vi skal en anden vej. Min far bor her i kommunen, hvor han er født og opvokset. Han blev arbejdsløs, langtidsledig og var det under det meste af min opvækst. Det tog hårdt på humøret og husholdningen, og til sidst også på helbredet. I dag er der 55.000 langtidsledige danskere. Jeg ved, hvad det betyder at være langtidsledig for den enkelte. Hvor svær en situation det er. Og derfor kan vi ikke vente længere. Der skal gang i væksten nu. SF har foreslået en vækstplan, der fremrykker offentlige investeringer for 10 milliarder kroner, så vi kan renovere skoler, veje og kloakker. Og det er jo noget, der alligevel skal gøres, og som bliver dyrere, jo længere vi venter. Det kan sætte gang i økonomien og skabe 10.000 vis af jobs. Og på længere sigt skal vi satse på de områder, vi er bedst til. Klima, velfærds- og sundhedsteknologi. For her kan vi, hvis vi er hurtige, stadig udnytte det forspring, vi trods regeringens manglende prioritering har. På den måde bekæmper vi arbejdsløsheden og ikke de arbejdsløse, sådan som regeringen gør det. Meningsløs aktivering, mistillid, dagpengeforringelser gør ingen stærkere, og det skaber ingen job. Der er brug for en helt anden politik. Der er brug for friske kræfter. Nu vil jeg fortælle lidt om min mor. Det vil jeg, fordi hun er folkeskolelærer i Allerød og har været det i snart 40 år. Jeg ved, hvor ofte hun sidder og retter opgaver til sent om aftenen, og hvor mange møder og forældresamtaler hun tager til, ligesom alle landets folkeskolelærer i øvrigt. Hvor ofte de taler med kolleger og forældre i telefonen, og hvordan de kæmper hver eneste dag for at give vores børn det bedst mulige afsæt. Men jeg tror ikke, det er blevet lettere af, at der fra 2002 til 2009 blev skåret 3.301 kroner per elev i almenundervisningen. Og det er desværre en udvikling, der er fortsat. Der er brug for en helt anden politik for folkeskolen. Jeg har arbejdet i folkeskolen her i Nordsjælland igennem 7 år, og derfor ved jeg, hvor meget bedre vi kunne hjælpe børnene, hvis der højst var 24 elever i klassen, og hvis der var 2 undervisere i dansk og matematik i de 3 første skoleår. Det er jo det, SF går til valg på. Og
Og jeg er ikke i tvivl om, at det vil gøre vores børn bedre. Også i PISA-testen, hvor de sakker bagud efter 10 år med Venstre, Konservative og Dansk Folkeparti. Deres svar har nemlig været skoleshopping, nationale test, og nu skal det være karakterer til de allermindste elever. Egoisme, kontrol og mistillid og karakterer, det løser ikke problemerne. Der skal investeres i vores fælles folkeskole, fordi alle børn skal med. Endelig, så skal I høre min søster. Hun bor også her i kommunen og har et enormt omsorgsgen. Det bruger hun som socialrådgiver i en kommune, hvor hun knokler for, at de svageste borgere får den rette hjælp. Men jeg kan være bange for, om hun, som så mange andre dedikerede socialrådgivere, kan holde til den alt for store mængde sager, de skal klare, fordi regeringens nulvækst har kostet medarbejdere. Heldigvis er min søster stærk. I studietiden var hun for eksempel frivillig på Sandholm, hvor hun gennem Red Barnet forsøgte at skabe lyspunkter i børnenes alt for mørke tilværelse. Og jeg har selv arrangeret fællesmiddage på det nye asylcenter i Auderød for at bringe beboerne der sammen med lokalbefolkningen fra det omgivende samfund. Men regeringen og Dansk Folkeparti praler af at føre verdens strammeste udlændingepolitik. Det er en politik, der betyder, at flygtede mennesker bor i lejre i årevis, selvom det giver dem, og især børnene, sorg på sind og sjæl. Siden 2001 er hyppigheden af selvmordsforsøg blandt asylansøgere tredoblet. Jeg og SF kæmper for, at asylsøgere efter et halvt år kan bo og arbejde eller uddanne sig uden for lejrene. I Danmark skal ingen børn vokse op i en lejr. Vi kan ikke tage imod alle verdens flygtninge, men vi skal løfte vores ansvar, ligesom vores nabolande gør. Og vi skal også løfte vores internationale ansvar, når det gælder klimaet. Herhjemme skal vi investere massivt i kollektiv transport. En ny regering med SF vil sænke prisen på periodekort i HT-området med 40% og prisen på klippekort med 25%. Det skal få flere til at lade bilen stå. Og her, så tæt på VM-ruten, er det oplagt at nævne, at vi vil investere i flere cykelstier og i det hele taget forbedre cyklisternes vilkår. I forhold til omverdenen skal Danmark også gå forrest for ambitiøse, bindende målsætninger for CO2-reduktion. Det kommer til at kræve store omstillinger og nye teknologier. Teknologier, som vi vil investere i, at Danmark kan blive den førende leverandør af. Men det kræver en politisk prioritering, og det kræver, at I tænker jer om ved næste valg. Endelig skal vi løfte vores internationale ansvar for verdens fattigste. Her i næste weekend er der indsamling på tv til de sulteramte østafrikanere. Det er et rigtig fint initiativ, men det sker desværre samtidig med, at vi har en regering, der siden den kom til, har skåret massivt ned på hjælpen til verdens fattigste. En ny regering med SF vil hæve ulandsbistanden til at blive over 1% af BNP, sådan som vi gav før VKO kom til. Vi kan som rigt land ikke være andet bekendt. Og i de her maritime omgivelser, så synes jeg, det er på sin plads at sige, at vi ikke skal sejle under bekvemmelighedsflag, men sætte alle sejl for at lægge os i front. Danmark skal være et grønt, socialt og humanistisk flagskib for den omgivende verden og det store verdenshav. Så der er meget på spil for os alle sammen, men mest for dem, der ikke har råd til at tabe mere. Nogle få har vundet stort de sidste 10 år, men der er mange flere, der har tabt meget mere. Det er på tide med friske øjne og friske kræfter, der vil arbejde for hele Danmark. Det håber jeg på jeres støtte til på valgdagen. Tak for ordet.